For en af de fyrede Vestas-medarbejdere har lukningen af fabrikken allerede betydet en markant ændring af hverdagen. Det er bare blevet, som det skulle være. Heldigvis en positiv ændring. Jeg har hele tiden haft en drøm om at starte mit eget. 30-årige Martin Rommel har skiftet møllevingerne ud med noget, der er lidt mere spiseligt. Det går bare den rigtige vej, og det er bare sådan, at man bliver da glad og fuldstændig rørt, og hele familien de er sådan, åh, jeg er så opsat for i dag, og, for at se, at, hvad vej går det. Og det er jo bare perfekt. Omsætningen den er bare gået opad hver dag. Fra Martin Rommels nye smørbrødsforretning besøger vi nu et andet sted i Nakskov. I lokalerne hos 3F er en del af de fyrede fra Vestas samlet. En af dem er Charlotte Flint. Hun har taget initiativ til en særlig kaffeklub, hvor de fyrede mødes med hinanden. Jeg synes, det er en meget god måde, at folk får snakket om de der frustrationer og de der ting, får sat ord på, hvad det er, der kommer ud, hvad man går om og tænker på i hverdagen. Så jeg synes, det er vigtigt at fortælle om. For Charlotte Flint ramte fyringen særligt hårdt. Jeg græd. Det føles hjerteskærende, og det der tab. Ligesom at miste en god ven, eller vi er jo næsten halv familie, kan man sige, ikke? Når vi har 12 timers arbejde, ikke? Og så med ens kollegaer. Så det var, jeg synes, det var hjerteskærende. Det var det. Det gjorde ondt. Nakskov Witten havde brug for at snakke med sine tidligere kolleger om lukningen af Vestas. Og det gør de så nu, hver onsdag, til stor glæde for de fyrede. Det er skulderklapper, hvor det godt går, og det er et godt initiativ, og der er rigtig mange, der er glade for, at der er nogen, der har gjort det her. Og ifølge Charlotte Flint er der hårdt brug for møderne. Der er nogen, der sidder med hus og bil, og måske to biler, og de har også børn derhjemme. Og det giver mange bekymringer, fordi hvordan skal vi klare det her fremover? Så kan vi sætte det op og sætte og snakke, hvis man har lyst til det. Om hvordan det går i hverdagen, og hvad folk oplever. Det, som man normalt ville snakke om på arbejde. Tilbage hos Martin Rommel er der langt fra tid til bekymringer. Jeg er så travlt, at jeg skal have nogen til jobsamtale i morgen, fordi at jeg ikke selv kan mere alene. Og familien har været nede og hjælpe lidt også, på grund af, at der bare har været konstante one på. Smørbrød fra Rommel går som, ja, varmt brød. Og den lykkelige ejer er klar med en opfordring til sine tidligere kolleger fra Vestas. Bliv ved med at kæmpe og tro på det. Har man nogle idéer, så se om man kan relatere dem. Der er nogen, der også har idéer, og så prøve at se, om man kan gå efter dem. Alle har en drøm, og det er nu, man skal prøve. Lykkes det, så lykkes det. Lykkes det ikke, så er det selvfølgelig sammen med prøvet.